NAB er jo altid en inspirerende oplevelse, og øh, i år er ikke en undtagelse. Der var masser af 360-graders video, virtual reality, ultra HD-TV og øh, IP-baserede produktionsmiljøer i massevis. Øh, Cloud-platformerne er også kommet for at blive, og øh, når vi snakker cloud, jamen øh, så er... Øh, Adobe jo fremme med deres cloud-løsning. har været der længe, kommer med en ny update her i løbet af sommeren, hvor for at gøre en lang historie kort, meget går på, at man nu kan arbejde med proxyfiler på Premiere's timeline, så man kan redigere på mindre, tyndere klienter, og lynhurtigt overføre de her redigeringer til de rigtige filer, som fylder vanvittigt. Og når vi snakker vanvittigt, jamen, så kan 20 sekunder sagtens fylde 2 giga i 4K for eksempel. Og så kan man jo sige, at hvis man så er 10-minutters program, jamen så er der altså rigtig mange data, som skal processeres, og derfor så giver det meget god mening at køre proxy, også når man redigerer. Pandang Navit var også på banen med deres Connect-event, fantastisk event, øh, udsolgt som altid. Næste event vil være ved næste års NAB. Det betyder, at der er ikke noget på nuværende tidspunkt planlagt omkring IBC, så vidt vi er orienteret. Og... Øh, Jamen, der kommer nye løsninger, og her kan man for eksempel lege eller købe plugins direkte i Pro Tools. Og det er alligevel meget smart, hvis man producerer noget. Man tænker, vi skal bruge en fed rumklang, vi skal bruge en fed kompressor. Øh, jamen, så er det bare at gå ud i shoppen og købe den direkte fra programmet. En anden lidt uventet cloud-løsning kommer fra Harmonic. Harmonic øh, har lavet distributionsudstyr i mange år, og kontributionsudstyr. og... Øh, Lige før NAB lykkedes det dem at købe franske Thomson Video Networks. Så nu er det altså en rigtig godt gearet videoprocessionsfirma, som virkelig kan, kan rykke på fremtiden. Og rykke det gør de. Uh, Harmonic lancerede deres uh, VOS Cloud Platform i uh, 2014. Og uh, allerede i starten af 2015 solgte man flere softwareløsninger end hardwareløsninger hvilket er ret imponerende i et firma, der har levet af at sælge 19 tommer rackudstyr i de sidste mange år. Og per oktober 2015, så håndterer deres VOS-platform over 16.000 tv-kanaler worldwide. Så der kan man altså sidde som tv-station og lave en aftale med dem, og så kan man få distribueret tingene derhen, hvor man vil. Ret enkelt og ret interessant og uden voldsomt meget hardware. Så det betyder altså at cloudløsninger, og de er kommet for at blive, de begynder at blive skalierbare, og øh, vi kommer helt klart til at se mere cloud i, øh, i fremtiden.